gerne sige, hvor gør I det godt her over på Turø, hvor jeg heldigvis også selv bor. Men jeg kommer lige fra de grønne treparts, ikke forhandlinger, men samtaler, hvor vi bliver klædt på til, hvordan vi bedre kan passe på vores vand og vores jord og vores luft. Og så kom jeg til at tænke på jer, da jeg cyklede herned, at I jo om nogen, dem der passer rigtig godt på vores vand, og I har forstand på vand, og I har forstand på luft, og I har forstand på vinden, der blæser. Og så har I også forstand på at fiske og samle krabber, og fange en masse krabber, og finde ud af, at det er utrolig vigtigt, det vi har hernede i det her vand. Så det håber jeg også, at Turø i fremtiden kan være med til at blive ved med at passe rigtig godt på den her smukke grønne ø, vi skal have. Og vi skal faktisk være med til at bygge noget mere skov herover. Altså selvfølgelig hos de lodsejere, der gerne vil. Men på en måde så er vi også med der. Og ellers så vil jeg bare sige, som sagt, så er jeg ikke vant til at døbe både. Jeg er vant til at vie nogle folk, når de skal giftes, og der er kun én forpligtelse, det er, at man ikke kan blive skilt igen, hvis man bliver viet af mig. Så ved I lige det. Det må man godt her på Fyn eller i Danmark, så må man blive viet af anden præst. Det er sådan noget, vi også godt må i byrådet. Og så vil jeg bare sige tak til bestyrelsen og alle jer frivillige for det, I gør for Turø. Turø Sejlklub er meget kendt i kommunen. Tak for det store arbejde og samarbejde, vi har sammen. Og Turø Sejlklub er jo råd med i en indstilling til budgetforhandlingerne i forhold til jeres store projekt. Den er sendt afsted fra mit udvalg, kultur og fritid. Så det er bare at krydse fingre, når vi når midten af september. Snak med de politikere, I kender, og sige, at det er vigtigt for Turø. Fordi jeg kommer jo fra et lille parti, vi er kun 2. Så hvis I har nogle andre venner, så snak lige med dem. Nu ser I lige, hvordan det her går. Og jeg skal have det der. Jeg har altså været pigesejler engang. Okay. Jeg har et sjovt navn. Vimme, jeg døber dig. Må du få mange sejre? Må du passe på mange unge mennesker. Tillykke alle sammen.